Morten var jo meget direkte. Jeg havde et vinderinstinkt, som jeg sjældent har set på en træner. Jamen det var bare lige så snart du gik ind over kridtstregerne, men også måske lige så meget udenfor. Det var fodbold hele tiden. Det skulle man vente sig til. Jeg har altid følt, at han har givet mig en tillid, også selvom han nogle gange var hård ved mig. Stadigvæk den dag i dag vil jeg mene, at han er den træner, der har startet diskussionen om jeg kan finde ud af noget med kuglen, eller om jeg er dårlig på bolden. Det er stadigvæk Morten, der må tage den på sin kap. Og det er jo i princippet en samtale, jeg synes har været latterlig hele min karriere. Fuldstændig uberettigt i min verden. Men samtidig er det også ham, der har formet mig og min landsholdskarriere. Og så kun han har smidt mig på bænken et par gange, hvis ikke tre. Har også fået en ordentlig røffel af ham på et tidspunkt. Når man kommer ind i en periode, hvor man har spillet i lang tid, og man er ung, så kan man måske godt have de forkerte kropsattityder, og måske vise nogle forkerte signaler, hvor han ligesom tog fat i mig og sagde, jamen altså, tror du, du er sikker på det her hold? Sat til mig herude i midtercirklen lige herude, så det kan jeg stadigvæk huske den dag i dag, han gjorde.